I respect that. I respect that. I løbet af året har vi haft nogle mål. Vores mål fra start af, det var lidt sådan at klare os godt, så vi kunne blive kvalificeret til DM. Det lykkedes så for os. Vi blev nummer 2 til Sjællandsmesterskaberne, og dermed kvalificerede vi os til DM. Palle han har arbejdet lidt med noget filmoptagelse af os, så vi kan se vores afsæt og forskellige fodfinder, hvordan vi arbejder, og hvordan vi så skal komme til at arbejde her til slut. Så det er meget individuel træning, men alligevel så bliver vi også trænet lidt som et hold. Det er meget rart.